Hej Thomas og Torbjørn. Stort tillykke med Carlsenprisen. Jeg har altid selv haft det sådan, at hvis jeg fjollede og havde det skide sjovt sammen med dem, jeg lavede noget med, mens vi lavede det, så kom det nok også i den anden ende til at komme nogle andre til gode. Det virker, når man læser det, I to har lavet sammen, som om I har fjollet godt og grundigt rundt og haft det skide sjovt. Og det håber jeg bliver ved med, fordi det smitter altså ikke på os andre. Ja, okay. Hvis man skal hylde historier, som ikke har nogen som helst rod eller bund i virkeligheden, så okay, ja. Tillykke så. Lidt tosset at vinde Carlsenprisen i et år, hvor vi jo ikke kan komme og samles og fejre jer. Så var det altså federe i de gode gamle dage i 2017. Men alligevel rigtig stort og fortjent. Tillykke med prisen. Herhjemme er vi også store fans af jeres bøger. Er det ikke rigtigt? Jo, og vi har allerede 3 og vil rigtig gerne købe flere. Det er nemlig rigtigt. Så tillykke med det. Ja, nu skal jeg jo ikke, jeg skal ikke blande mig i, hvem Carlsen giver priser til. Man kan diskutere, om Sallys farbøgerne er sådan rigtige billedbøger, men det er klart, at nogle gange må man jo dybt ned i vækstlaget og opmuntre dernede. Så i det lys er det jo sjovt friskt at give dem til Torben og Torlej. Så herfra skal der så lidt lyde et tillykke. Sallys far? Ja, det har jeg aldrig hørt om.